Hvor mange grønlænder skal der til for at unboxe en soundbox? This is amazing! Jesper, Christoffer og Jente. Nå, det er drengene jo, de er så søde. Hihi. So stoked! Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. I dag, der skal vi unboxe en soundbox. Let's get to it! Det er den helt nye soundbox, har jeg lavet mig fortælle. Nå, det er meget cute, det her packaging faktisk, at de har gjort så meget ud af det. Start adventure here. Så åbner man. Just one question. Where should we go first? Fuck, det er sygt lavet. Her på siden står der party everywhere, party everywhere. Så er der faktisk også en billede af soundboxen her. Og så selvfølgelig soundbox, og så deres logo, Break Through the Noise. This looks very technical. Oh my god. So stoked! Jeg ved, hvad jeg skal have lidt hjælp, men jeg kan ikke løfte den her ud. Jeg kan ikke løfte den her ud. Altså, du, kan du ikke løfte den her ud? Nej, det er ikke den, jeg snakker om. Det er batteripakker. Er der tre batterier med, eller hvad? Åbenbart. Er der bare mig? Nej, det er en charger. Jeg kan nok godt tage noget af det her. Virkelig flot indpakning. Lilla. Jeg tror godt, jeg kan bruge noget af det her pap til fingerbordskammer. Så her der står der. Only cable you need, only cable you need. Og her der står der. Power everywhere, power everywhere. Everywhere. Everywhere! Nå, den skal bare løfte sig her, eller hvad? Ja. Det kan man ikke. Hej altså, lav mit job. Hvor mange mennesker tager det? Hvor mange grønlændere skal der til for at åbne en soundbox? Here it is! Ja, den er stor. Hold da. It's humongous. Den kan ikke engang være i frame. Wow, we were. Så der står Break Through the Noise på den her. Godon, ja. Where should we go first? Så er der sådan en her lille skruenøgle med. Er du sur nu? Nej. Og så er der sådan en her lille... Kunne du væk med nu? Ja. Warranty information. Guarantee information. Informations de garantie. Og så er der bare en masse... Shhh! Gider jeg godt tige lidt stille, tak? Vi skal game! Nu rysker jeg hele lortet! Stop! Med at drille mig! Så er der soundbox, Stiers! De er nok fine! Ej, hvor I larmer meget! Og så har vi den her folder, der hedder Break Through the Noise Soundbox. Welcome! This is huge! And we're not just talking about your soundbox. What you hold in your hands is a huge opportunity to be a part of something great and achieve something even greater. The soundbox community is made of amazing people, adventurous music lovers, bla bla bla. Og så står der yours loudly, Jesper, Christoffer og Jente. Nå, det er drengene jo, de er så søde. Drengene. Det er drengene jo. Ej, hvor er det cute, så har de skrevet deres navne. De ser ikke vildt sødt ud, de har skrevet det. Nå! Har de skrevet det i hånden? Ja, de har. Det er vildt nuttet. Prøv at se. Prøv at se, hvor sødt det er. Hvor står det der? Jesper, Christoffer og Hjelte. 211 and beyond. Det, I kan høre i baggrunden, det er Laura og Manu, der spiller PlayStation. De spiller Tomb Raider. Hvad er det, de spiller? Fucking nørder, mand. Og mig. Ikke nørder overhovedet. Ej, hvor er det spændende. Det kilder helt i maven lige nu. Jeg er virkelig spændt på sådan at prøve den og bruge den. Og... Oh my god, this is amazing! I'm already in love. Ej, hvor er den lækker. Jeg spillede jo faktisk, da den blev lanceret, der spillede jeg på, på bagladet af en bil. Og så kørte vi rundt i hele København. Det var rigtig sjovt. Det er ligesom om, de har sådan et tema inde hos Soundbox, der hedder, hvad kan vi finde af usikre pulte? Eller sådan, hvordan kan man lave det mest usikre grundlag for en DJ, der skal stå og spille?
det er sådan lidt tema, og der kommer noget, hvor jeg måske skal være ude på noget, og så kan jeg ikke sige så meget mere snart. Det skal jeg glæde mig til, det glæder jeg mig fucking meget til. Ja, der sker snart noget, og jeg må ikke rigtig sige, hvad det er, men jeg kan sige, det bliver vildt. Det bliver rigtig vildt. Og jeg er helt stoked over sådan muligheden at få lov til at arbejde for Soundbox og med Soundbox. De er bare så søde og så seje, og de har bare så god energi. Nå, nok om det. Lad os unboxe this Soundbox. Her har vi den jo. Og så kan man se her, der er lige hul igennem her. Så åbner vi den her. Så står her: plug in your fully charged battery box and press power to get going. Choose host to create a wireless party or join to link with the host. When the Bluetooth icon lights up, it's time to connect your device. Alrighty. Det her, det er det, man kalder for en XLR indgang eller udgang. Her har vi power-knappen, og her så kan man skrue op og ned, og så kan man få den helt op på 11. Bluetooth, det her, det er bare, så man kan trykke solo, eller man skal spille sammen med nogle andre højtalere. Her indsætter man så batteriet. Lad os da lige prøve. Battery box. For the sound box. Wow, it's so pretty. Og så er der også en lille instruction med herinde. Sådan der. Og den her i der. Er I klar til at høre den nye soundbox? Gå ind i Bluetooth. Så er den lige der. Oh my god, this is gonna be amazing. I can't wait. Hihi. Hvor fedt. Hvad er det? Den er tilsluttet. Vindene. Hey! Den spiller! Dream the one with all your bits. Though I do lie. When you walk down sugar aisle with them hips, I'm okay. It's amazing! Dominic Snack Patrol. Så det er den nye soundbox. Hvis I har nogle spørgsmål eller et eller andet I gerne vil vide, så skriv det i kommentarerne nedenunder. Thanks for watching! Det er den nye soundbox!